Der var godt nok mange gode tilbud i dag, hva'? Jamen, så mange gode sager, vi har forberedt, far. Jeg går lige ud og ser, om der er kommet nogle reklamer nu. Prøv lige at se, om den er der, den fra Aldi. Det er den. Er den det? Nu er godt nok spændende at se, om der er tilbud på spejepølsen der. Den røde spejepølse. Nu skal vi lige se. Jo, der var den der. Vi har været i Aldi efter billigt kød, rendt rundt efter kaffe og for gammel flød. Sidste salgsdag var gået, men det gør slet ikke noget. Vi vil gemme lidt til det, der gør os glad. Derfor vil vi spare, når vi køber mad. Vi vil have det på bud, ellers går vi ikke. Hele byen rundt, efter det, der nu er billigt. Pyt med farvestof og andet skidt i. Vi vil have det så billigt, ja, yeah. Og med farve og nitrit i, ja, yeah. Giv os billigt kød, det er hvad vi vil have. Kør afsted med den, yes, det er sådan, ja. Det er det skam, der duer, giv os lidt fra buer. For vi vil have det så billigt, ja, yeah. Og med farve og nitrit i, ja, yeah. Jeg har set på TV, hvad de gør ved dyr. Og jo, det var da synd for den der grisefyr. Men vi skal jo have mad, og derfor er jeg lige glad. Vi kan jo ikke smage, om de har haft det godt, og de kastreres levende. So what? Det er synd for den gris, men det giver bare en god, god pris. Hele byen rundt, efter det, der nu er billigt. Pip med farvestof og andet skidt i. We will have det så billigt, ja, yeah. Og med farve og nitrit i. Der står her i avisen, at de har slået en giraf ihjel i zoologisk have. Det er løgn. Og det har de sgu. Og den hedder Marius. Og de har skåret i små stykker foran øjnene på små børn. Jamen, det er jo direkte dyremishandling. Sådan kan vi simpelthen ikke behandle vores dyr.